Nå, babe. Vi fik ikke lavet nogen video tidligere på dagen, så nu er det lidt træt efter lige færdig med at streame, men altså, ja, det er da roligt, babe. Vi er her. 4 dage tilbage. Det er chill, ikke? Det er chill, babes. Det er det sgu. Jeg er lidt smadret. Jeg er lidt smadret benene, det må jeg sige. Jeg er fuldstændig rød. Prøv at se mig her. Jeg er helt rød. Røde bukser, rød trøje, så vi rammer rødheden, ikke? Vi rammer rødheden, babe. Så ja, nu skal vi lige spise hurtigt, så skal jeg lige bevæge benene lidt, ikke? Sådan her ser maden ud lige nu. Det er jo sådan nogle pandekager, hyggetrold, ikke? Der er gulerødder i, som du kan se her. Så ja, det er nogle lidt skoft. Ligesom, der er ikke så meget kød i de her madpandekager, og det er ikke spicy, men... Men ja, vi kan ikke over det. En skat i hvert fald, jeg ved ikke, om vi kan have det. En med det. 4 dage tilbage, mine damer her. 4 dage. Det er bedre at lave videoen tidligt, fordi så kan man ligesom... Så er man lige vågnet, og så er man klar til virkelig at fyre den af, men ja, nu har jeg lige streamet 5, ja, næsten 6 timer, så er, sådan lidt, så er jeg lidt smadret, du ved, ikke? Så ja, vi er her sgu. Det er stille og roligt. Det er det. Og ja, jeg regner stadig ikke med, at jeg skal til for points, vel? Så ved, hvis man nu havde en stor stream, med masser af views og så videre, så ville man kunne gøre det, men der var ingen grund til, at jeg skulle ud og bruge 10.000, 20.000, 30.000, 40.000, som vi jo plejer at bruge, ikke? Det er der ingen grund til, at vi skal ud og fyre det af, når vi har en lille hyggestream, ikke? Så er der ingen grund til. Selvom det er lækkert at åbne og så videre i starten, jamen så skal man ikke gøre det, medmindre man har en monster stream. Så skal man gøre det, fordi så investerer du, så lad os sige du investerer 100.000 kroner på points. Og så tjener du 300.000, altså et eller andet, der ved, ikke? Det er sådan, det fungerer, ikke? Jeg tror også, de kan trække fra i skat og sådan noget. Jeg tror, der er forskellige finder der, på en eller anden måde. Så ja, det er jo drømmen at kunne gøre det. Det er jo drømmen at have en monster stream, hvor man så kan åbne point. For der findes ikke noget bedre. Hvad skal vi lave nu? Jeg skal lige tage 2 timers hyggeåbning. Der findes ikke noget bedre end det. Det er det bedste, der findes. Det er det. Det er det bedste. Så ja, men allergi er også lækkert. Det er det. Det er jo gratis, jo. Det er jo ærgerligt, jo, at man, sådan, man forventer, at der bliver åbnet i starten. Det er jo det, man forventer det. Man forventer, nu skal der åbnes, du ved, fordi det er sådan normalt. Det er lidt ærgerligt, at det er sådan, ikke? Nu skal fandme åbnes, du ved. Nu skal vi fandme i gang, du ved, ikke? Nu skal der åbnes store ting. Nej. Skal man ikke. Mine damer og herrer, der er 4 dage tilbage. Når jeg optager det her, så er der 3 dage. Og 9 timer til, at man kan spille. Min plan er stadig at streame det den 22. her om 4 dage. Fredag. Tidlig på dagen, fredag. Det er min plan. Det er det. Det er min plan, baba. Så det fortsætter vi med. Vi har styr på startholdet. Vi har styr på den. Skal vi lige starte holdet, hvis man ikke følger med på gameplanen? Skal vi lige se den? Her er starterholdet. Skal vi se på den? Okay. Fint nok. Sådan her ser starterholdet ud, hvis vi går ud fra, at vi ikke pakker noget vildt. Hvis vi går ud fra, at jeg ikke pakker noget stort. Ikke? At jeg ikke pakker noget som er 40.000 hver eller andet, fordi så skal jeg starte holdet anderledes op, så kommer Bruno ind, ikke? Nu er Varane for eksempel. Og ja, så lige løb ud og så ind med Martinez, ikke? Nu siger den bare, at Martinez er en dyr her, men ja. Sådan her, så starter holdet ud, ikke? Nu står jeg, at Martinez er en dyr her, men det ved vi ikke, vel? Så ja, sådan her ser det ud. Og det er det, der er gode ved RTG, man skal ind og støde. Med billigheden, når man skal ind og chill, og så videre, så videre, ikke? Hvis man pakker meget, jamen så kommer man ikke ind og støde. Hvis man pakker meget, så kommer man ikke ind og støde med de billige kort.
Og det er det, vi skal nyde. Vi skal nyde det billige kort. Skal vi ikke? Men ja. Husk at sove over på gamingkanalen. Det er der, hvor alle streams er. Det er, hvor alle streams er, mine damer og herrer. Ikke? Og planen er stream på fredag. Det er det. Og så kommer webappen ud om 2 dage. Ja, webappen er ud om 2 dage, baba. Ikke? Og så... Jeg kan nok ikke gå live lige når webappen kommer. Så derfor så regner jeg så med, at det bliver dagen efter, vi så kommer til at streame webappen. Ikke? Hvis der er noget at lave på webappen. Ikke? Jeg regner med at lave... Hvis jeg ikke kan streame webappen, når den kommer ud, du ved, det er begrænset, hvor jeg kan streame, du ved, sådan er mit liv, ikke? Så laver jeg i hvert fald lige en video, hvor vi lige åbner velkomstpakkerne på webappen, ikke? Og så kigger vi lige på, om der er SBC, vi kan lave, eller et eller andet, du ved, ikke? Så ja. Vi er her, men det er ned i tempo, ikke? Vi er her, men vi chiller, ikke, babbe? Sådan ser det ud. Vi har spist maden, jeg har hurtigt med, jeg spiser jo hurtigt, det ved man, hvis man er på kanalen. Sådan ser det ud, mine damer og herrer. Bare man spiser noget mad, det var okay, uden at være noget vildt. Det var det sgu. Der er lige nu 3 dage og 9 timer til, at vi kan spille. Det er snart. Det føles som om, at det er... Det føles som om, det er 6-7 måneder. Sådan føles. Men det er klart, at jo tættere på man kommer, jo værre føles det. Så ja, det tænker på noget andet. Vi har givet en gas i WoW. Vi skal også give en gas i WoW i morgen og i overmorgen. Så videre skal vi også. Indtil vi er bare kommet ud, så kigger vi på det. Nu skal vi lige have det sidste grind i WoW. Og så er vi klar til lækkerheden på fredag, hvor er den første stream med det kommer. Det bliver fredag, baba. Jeg skal også logge ind og se, om jeg kan downloade det sådan noget. Men jeg tager det stille og roligt. Grunden til, at jeg tager det stille og roligt, er fordi, jeg kan ikke streame, du ved. Jeg kan ikke streame sekundet, det kommer ud. Jeg kan ikke være der på de rigtige tidspunkter. Jeg kan være der, når jeg kan være der. Ikke? Og det er bedre end ingenting. Jeg er glad for, at vi kan sidde og streame, også selvom når vi har spillet WoW, så har vi nogle 5 viewers, du ved. Det kan godt være, at vi har det, men det er stadig hyggeligt. Selvom det er stadig hyggeligt. Det slår at lave videoer på alle kanalerne og streame, ikke? Så ja. Så på gamekanalen, hvis du gerne vil se Drakkestream spillet, og hvis du gerne vil være med til Poklops, så ved vi prøver også at ramme Poklops. Jeg ved ikke, om vi rammer Poklops fredag, men vi rammer i hvert fald Poklops en af dagen, ikke? Når det er muligt. Måske i weekenden, måske i næste uge rammer Poklops, så det er bare med at være klar. Vi ser på det, Torkild. 3 dage, 9 timer til at vi er der. Det er lækkert, baba. Vi ses på grillen. Der er store tider i vente. Alle streams foregår på gamekanalen. Så hvis du ikke stopper der, så gør du det forkert.